Hans, hvordan går det med projektet? Jamen, det går simpelthen fantastisk. Det kører, folk er skide søde og kreative og alt muligt. Er du tilfreds med dem, der har meldt sig til? Ja, absolut. Det er jo frivilligt, sådan et projekt her, ikke? Så det er jo... Man kan kun være glad, hvis der overhovedet kommer nogen, så jeg ikke skal lave det hele mutters alene, ikke? Men de er rigtig gode, og det er jo sådan lidt blandet landehallen, alle aldre og fra forskellige kulturelle baggrunde, så vidt jeg kan se. Marie, det er jo tredje gang, du er her, og du bliver ved med at komme. Hvordan kan det være? Jeg synes, det er fedt at være med i et projekt, som udsmykker nye lokale sådan til offentligheden. Havde du troet, at det skulle blive sådan med så stærke farver? Det var en farve, jeg super godt kunne lide, og så fik jeg bare lov til at male med den, hvor jeg havde lyst til. Så ja, det er fedt. Aisha, det er tredje gang, du er her. Hvordan har du det med det? Altså, jeg lærer noget nyt, eller jeg får det bedre og bedre for hver gang, jeg er her. Første gang var jeg meget generet og meget forsigtig med, hvad jeg skal gøre. Men nu er jeg blevet mere og mere tæt med både ham og de andre herinde. Så det bliver kun bedre og bedre, tror jeg. Hvor meget får du lov til at bruge dine egne fantasier, eller i hvert fald vælge farve? Altså, vi vælger vores egen farve. Han er meget sådan, at vi skal være med til at gøre det, men han hjælper os på vej med hans motiver og sådan noget der. Jeg føler selv, at jeg er ret fri. Hvordan har du det med at være med til at udsmykke sådan en fantastisk sted? Det er lidt syret, synes jeg. Altså, det er fedt, og det er sådan, på en eller anden måde også en stor pres, tænker jeg lidt, fordi det er jo noget, der kommer til at være her i forhåbentlig ret lang tid. Så altså, jeg er meget rørt på en eller anden måde over det. Hvor meget giver du dem lov til at bruge deres egne fantasier? Så meget som muligt, og så lidt som muligt. Det er sådan hele tiden en balancegang, ikke? Hvornår regner du med, at sådan cirka, at det fundamentalt bliver færdigt i hvert fald? Den 23. lige før påske. Så ved vi, det kan komme til at se fuldstændig anderledes ud. Det kan være, at vi kan vælge at male noget over, eller lave noget om. Vi skal også have nogle møbler herind, og vi skal have gjort noget ved loftet, som er ret kedeligt. Men bare det hvidt er jo smukt i sig selv, selvfølgelig. Men det bliver det ikke ved med at være. Hvor tit skal I mødes? Hver dag kl. 4, og så til kl. 7.